og jeg vil nu bevise dette bevis. Bevise, at det simpelthen kan lade sig gøre. Så det vi har, det er simpelthen A-værdien her er lig Y-værdierne trækket fra hinanden og X-værdierne trækket fra hinanden. Så det vi stiller op, det er selve bare hele formlen. Skriver det hele ind. Skriver Y1-værdierne og Y2-værdierne. Som I kan se heroppe, så Y1 det er det samme som A gange X plus B. Og Y2 er lig A gange X2 plus B. Så altså, ja. Y minus Y1 er lig AX2 plus B minus AX1 plus B. Og grunden til de her to, de er i parentes, det er simpelthen fordi, at det er de to formler, vi har sat op. Vi har bare sat de to y'er herover, og så placeret selve de to variabler herover. Så fjerner vi så, parenteserne. Og som man skal i en parentes, så skal man så gange ind i. Og eftersom vi har minus ude foran en parentes, så siger vi så minus gange ind i parentesen. Så det vil sige, at AX1 det bliver til minus AX1, og B plus B bliver til minus B. Hernede, der tager vi så og fjerner B'erne, fordi at der er plus B, og der er minus B, så dem kan vi så bare fjerne. Og så får vi AX2 minus AX1. Og så isolerer vi så A, sætter det uden for parentesen, så siger vi A gange parentes x2 minus x1, og hvis vi så dividerer med x2 minus x1 på begge sider, så får vi det så til y2 minus y1, divideret med x2 minus x1 er lig A. Derfor kan vi nu sige, at det her bevis her, det er rigtigt. Hvis vi så lige skal tage den skridtet længere for os at finde B-værdien, så skal vi så bare gøre det herovre. Så vi siger B er lig y1 minus a gange x1. Så det vil sige, at vi simpelthen sætter punkt 1 y-værdien ind minus a gange x-værdiens første punkt. Punkt 1 x-værdien. Og det gør vi så også undskyld. Det gør vi så simpelthen bare sådan her, og så regner vi det ud på den måde. Nu kender vi jo trods alt alle tallene, så det skulle ikke være noget problem. Så, det var det. Tak for det.